En sommerferie var ikke den medicin, der skulle til for at kurere FC Københavns sløje pointhøst i 2013. De indledte den nye sæson med nye sygdomssymptomer, da de blev lagt ned af OB. I aften har de Olaf Melberg med fra start, når de møder FC Midtjylland, som havde den rigtige recept i premieren og vandt over AGF i Aarhus. Derfor venter der lidt af en opgave, når de forsvarende danske mestre de skal forsøge at rejse sig her på heden. Med det, velkommen til TV3+. Ariel Jacobs, Olaf Melberg is among your 11 starters today, making his debut. What do you expect from him today? Well, I expect and I hope to see these things where we bought him for. He left me a good impression this week on training. He had a little chaotic start with us coming later, having to leave us on training camp for his wedding. But after what I saw this week, I think he can bring us quality and organization and leadership in defense. And some other changes in the attack. Puja starts today with Vitor Kehle. How come you made that change? Well, it was approximately about the same reasons. Marvin came in. He had some more training sessions with Silkeborg. But he also left me a good impression, was very eager, very keen, so I hope to see that today. The only thing is, of course, a striker maybe, and the type of striker being Marvin, works a little more. We'll see how long he can take the burden of playing. Olof Melberg, du gør din debut i FCK-trøjen i dag. Glæder du dig? Ja, det håber jeg, at jeg gør. Det får vi se efter kampen. Hvordan ser du din rolle inde på holdet i dag her fra start? Jeg håber bare at gøre en bra match og hjælpe laget til at vinde matchen. Jeg har jobbet nu på at komme i gang i fysisk bra form, og håber at jeg er redo. I bliver nødt som, I kom med en rigtig flot kamp i bagagen fra sidste uge af. Hvad er det, I skal gøre og fortsætte i dag, hvis I skal have succes igen? Jamen, så skal vi følge op på den gode holdmæssige indsats, vi leverede, hvor vi rent defensivt arbejder hårdt hele holdet og fik løbet de meter, der skal til. I dag der er vi nok nødt til at steppe lidt op, både i forhold til antal meter, vi skal ud og løbe, men også i forhold til kvalitet på den sidste tredjedel. Vi skal holde bedre fat i bolden end i seneste kamp. Ja, for FCK er vel på papiret i hvert fald stærkere at holde end AGF. Hvordan præcis skal I tanke det? Jamen, vi har det her på MSK Røgen traditionelt godt med FCK, og det handler om, at spillerne stepper op og fortsætter den gode rytme fra seneste kamp, og det gør vi ved at komme ud med den power, der kender til os i nærkampene, og den dynamik, vi har. Der har vi nogle hurtige fødder, som kan udfordre FCKs organisation, og så skal vi følge op på den gode periode, vi har haft i en lang periode, hvor vi rent defensivt virkelig ser stabile ud, og det er noget, vi har jagtet længe, og det er vi glade for, vi har nu, og det gør mig egentlig ret optimistisk på baggrund af det også frem mod dagens kamp. Og hvad har du forberedt dig på, at FCK kommer med? Hvor skal I være særligt opmærksom? Ja, det er et rigtig godt spørgsmål. Vi har egentlig snakket og arbejdet lidt med mange forskellige scenarier, fordi hvad er det egentlig, der sker? Vi har hørt FCKs træner videre snakke om, at de skal stå sammen som løver. Det er ikke så tit, man hører det. Og vi har forberedt os på, at de går højt på os. Vi har forberedt os, at de spiller med en angreb. Vi har forberedt os på, at de kværner modstanderen på der normalvis i deres gode organisation. Så vi har egentlig forsøgt at forberede de forskellige scenarier, der ligger. Og hvad de gør, jamen det må tiden vise. Det, der handler om, det er, at vi selv er i stand til at præstere. Og er vi det, så ligger der rigtig gode muligheder for os i at hente minimum 1 point og gerne 3. Det var jo... Altså. Og det er selvfølgelig essentielt i fodbold. Ny angrebsduo blandt andet hos københavnerne i dag. FC Midtjylland, de er imponeret. Mange af os i premieren vandt sikkert og flot 2-0 i Aarhus over AGF i en kamp, hvor de dominerede langt størstedelen af det opgør. Så altså, vi hørte også Per Frimann undervejs sige, det er svært at udpege en favorit her. Har du fidus til nogle af mandskaberne her, Peter Gravlund? Der er jo rigtig mange ubekendte faktorer, som spiller ind, lige præcis når man skal finde en favorit. Midtjylland kom rigtig godt fra start, men der er jo et eller andet, der taler til, at Danmarks mesterne, det bedste fodboldhold her i Danmark, spiller for spiller, at de skal vinde sådan en kamp. Men når de i første runde leverer en ikke helt så godkendt indsats, og med én sejr i de seneste 11 kampe, så er det lidt svært at sige, at det er FC København, der skal være favoritterne. Men et eller andet sted, der kommer nogle nye, friske, hurtige spillere ind, og en rutineret Olaf Melberg, så alligevel er der et eller andet, der siger mig, at FC København måske er en lille bitte smule favorit. Og flot banner, som FC København fansene nede på udebaneafsnittet lige havde rullet ud her. Og masser af krebruller, masser af gang i den op til
indløb her på MCH Arena, som er pænt besat. Og de kan altså, dem der har mødt frem, se følgende FC Midtjylland. Opstilling fra start, fuldstændig uændret i forhold til premieren sidste fredag i Aarhus. Og det betyder altså fortsat, at Christian Bak spiller højre bakposition. Og også, at der som følge deraf er genvalg til blandt andre Pione Sisto, der imponerede med flot spil og et flot mål i premieren. Duncan Rasmussen imponerede også var i scenesætter omkring 1-0-scoring, hvor Kirkeskov lavede selvmål. Her har vi lige Christian Bak Nielsen, som om lidt skal have en buket blomster fra en af de lokale, lokale blomsterhandler her. Han spiller nemlig sin kamp nummer 250 for FC Midtjylland denne søndag aften. Men vi skal lige høre fra træneren fra den modsatte lejr for Linus, der vores reporter klar med Ejl Jacobs. Ejl Jacobs, how will we see you take on the first 10 minutes of the game? Well, we should be aggressive, but in a positive way, of course. Fully focused on the beginning of the game. Thank you. Ja, well, fuldt fokuseret. Det var de egentlig også fra start mod OB senest. Formodet ikke rigtig at konvertere det, men opstillingen har vi her. Melberg, meget, meget spændende debutant og ny mand. Debutant i midterforsvaret, der er Ragnar Sigurdsson, så det er altså Melberg og Stadsgaard i midterforsvaret. Uændret midtbanelinje i forhold til kampen i Aalborg, men en enkelt ændring i front, udglider Cesar Santin og ind med et andet af de nye ansigter i FC København-truppen, Marvin Puri, til sin første kamp fra start som FC København-spiller. Vi hørte fra Ejl Jacobs før, nu skal vi lige høre fra Glenn Udersholm. Glenn Udersholm, hvad bliver vigtigt for jer den her første halvleg? Det er holdet. Og hvad ellers? Hvad skal I skabe chancer med? Ja, det skal vi ved at være modige med bolden og samtidig sørge for at spille omstillingerne hele hjertet igennem, som vi gjorde i første runde. Tak. Både Puria. Og Rasmussen, det er godt lavet, spiller bolden ned i fødderne af Peter Andersson. Oha, bold lige bag ham. Stadsgaard, det er Danny Olsen, der afslutter. Og den strejfer hælen på Chris Stadsgaard og giver et hjørnespark. Ja, det er en kæmpe chance. En rigtig fin omstilling. Et super dybdeløb, som man kan se, at Danny Olsen får bolden. Chris Stadsgaard er lidt i ubalance og en rigtig fin... Skoledreng, FC Københavns nye tysker. Ja, jeg stod faktisk og tænkte på det. Han får forste stolpe. Sammen med Svirchenko i øvrigt. Svirchenko op. Afslutning her! Og en stor redning af Wieland. Smart og godt sendt afsted af Ekbund. Ekbund kommer her en lidt skidt clearing af Lars Jakobsen, men holdt op en flugter. Og den tager stolpen. Tager stolpen simpelthen. Wieland holder sig... Her ser vi lige vinklen igen. Det er jo et teknisk fænomenalt spark. Ja, det er fremragende sparket. Det minder jo lidt om Ronny Schwarz i første spillerunde med første scoring, hvor den kommer her. Ja, det høje indlæg, som i første omgang er lidt unødvendigt, men Christian Bak, der løber helt forkert af den, og godt målmandsskil spiller Løssel til gengæld. Godt forlænget af Morten Rasmussen nok en gang. Så Peter Andersson. Peter Andersson! Fremragende scoring! Svenskeren, der scorede to gange, da FCK var på besøg her senest, gør det igen. Og det kan godt være, at det ser lidt simpelt ud, men nej, hvor det stemmer for FC Midtjylland. Ja, men det er en lang bold. Det er jo simpelt og direkte fodboldspil, men hold op, hvor er det en fremragende præstation af Peter Andersen. Iskoldt, han egentlig kommer helt alene med Wieland, så tipper han bolden ind over ham. Det er... Og se en lang bold. Duncan op og forlænge, og så passivitet i forsvaret, så sætter han sig igennem Peter Andersen. Og det der chip, det er iskoldt, og det er køligt. Og ikke nok med det, så er det første målscore, som Jesper Thyssen jo han meldte op inden kampen i studiet. Det har du ikke behøvet nævne. han fortjener ros, når han har set det der komme. Ja. Det er et fantastisk flot mål, og sikke billeder her af de to mænd bag scoringen, Peter Andersson. Kæmpe profil, ikke bare i Midtjylland, men i Superligaen i det hele taget. Udenom Stadsgaard, forbi Melberg og chip ind over en anden landsmand, Johan Wieland. Smukt. Og her ny vinkel på scoringen. Flot chippet ind, og igen en tidlig midtjysk scoring. Du nåede lige at rise den statistik op med, at de tit åbner.
med stor power. Ja, men de kommer her, og især på hjemmebane, de kommer med alt, hvad de har. De er så stolte over at bære deres sorte trøje, og de ved på hjemmebane, der skal vi spille underholdende. Vi skal have så mange mennesker ud på stadion som muligt, og der handler det om at spille underholdende offensiv fodbold, og det er det, de gør. De lægger en masse energi for dagen, og de bliver ofte belønnet med det, fordi de har så hurtige fødder, de er så stærke i deres presspillere. Hans Christensen, Jonas Sisto igen. Sparker han over bolden helt bevidst. Også Melberg, som ikke når ind og dækker op. Lars Jakobsen går med. Har fint løb af landsholdsbakken. Og godt indlæg. Marvin Puria, det er godt afsluttet. Og så lidt akavet redning, han må op med Løssel. Meget, meget levende åbning på denne her kamp. Det er en rigtig fin angreb, og det er lidt som FCK, når de er bedst, at de får Lars Jakobsen med i de her overlapper og slår indlægget. Slår den jo heller ikke tilbage, men slår den skråt bagud i feltet. Og det er jo selvfølgelig noget, de har trænet i nu, når igen Cornelius ikke er. Patrick Banggaard lige ved at teste Løssel. Og det er et spilhumør, vi gør. Ja, og Isuna også. Her kommer tilbage. Jeg kan egentlig godt forstå, at Banggaard, han gør bevidst. Han vil ikke røre den for at forsøge bevidst at undgå den i håbet om, at Løssel kommer ud. Men Løssel bliver ligesom stående, og så kommer han i tvivl. Ja, de spiller med stort overskud. FC Midtjylland. Godt fordelt af Isuna. Christian Bak. Ja, de spiller med glæde. Man kan jo se, de glæder sig. De smiler, de griner. De synes, det er skønt at spille fodbold. Det er også sådan, det gerne skal være. Og især når man så spiller på hjemmebane, så skal glæden jo gerne være så stor, at man simpelthen har lyst til at komme ud og få bolden. Har lyst til at spille med bolden. Altså egentlig bare have lyst til at komme ud og spille noget fodbold, selvom det er Superliga, selvom det er alvor og alt det her, så skal glæden jo og lysten til lejen, den skal jo stadigvæk være der. Her ser vi, det er en 100 meter på 18 rent, han laver i tilbageløbet der. Tunge ud af halsen, det gamle Christian Bak i sin kamp nummer 250. Ja, men det viser jo også overskud, at man lige med et glimt i øjet kan tage tungen ud af munden og... Det her, det er fodbold, som ude på en stille villavej, hygge og suveræn omgang. Vi kan jo høre publikum, de er med, de lever sig med. De kommer jo på stadion for at se sådan nogle ting. De kommer for at se nogen have glæden ved at spille fodbold. Nogen, der kan lidt ekstraordinært, og det er det, de drenge her, de kan. Der er en skudstatistik her, der hedder 6-2 i midtjysk favør efter 18 minutter. En problematisk åbning. Tidligt på sæsonen, der har man sådan stor forståelse og flow for hinanden. Det er elegant. Og det sidste ord, lige sådan er Danny Olsen. Det er, der er en stor spilleglæde til forskel. Det her, det er en 18-årig på motoren, men det, han har leveret indtil nu, har været det eneste år. Danny Olsen. Ind over hovedet på Melberg i Gunn. Herover Sylvester i Gunn. Kan komme fri til skud? Det kan han. Men bliver rettet af Lars Jakobsen. Kun med fordel har spillet Duncan, tror jeg, men jeg har kigget ned på bolden i stedet for i håbet om at komme fri. Men en rigtig fin indlæg over mod bagerste. Og ikke kun her. Måske kunne have lagt en skrot tilbage til Duncan. Han glider flot rundt om Peter Andersson. Der så udfordrer Pione Sisto. Purie. Jørgen Spart til FC København. Kommer med rigtig fin fart i omstillingen, og Purie sætter sig igennem over for Andersson og kommer egentlig til en rigtig fin afslutning. Han har også flere mand med i feltet, men Bore afleverer sandsynligvis ikke, men han sidder højt den albue der, synes jeg. Ja, jeg synes, den er lidt tilfældig. Den er midt i løbet, og det ligner lidt Peter Andersson måske er ved at forsøge at lave et professionelt frispark. Ah, det er albuen er bagude. Jeg mener nu stadigvæk ikke, at det er bevidst. Banja selv og Lars Jakobs nu det andet indlæg inden for et minut, og der er ingen bevægelse. De står fuldstændig stille ind i boksen. Sisto. Ben. Bolaños. Marvin Purie. Og det er ham, der er kommet til det, der har lignet noget for FC København. Også et enkelt tilfælde, Gislason. Ja, det er også ganske udmærket. Tager et træk forbi Isuna og afslutter resolut. Ude for de her 18 meter, det er ganske udmærket. Det er ganske... Spark langt ud fra i 100 meter. Sejler den over. Normalt ikke mand med som den helt store afslutningsteknik. Den der er da som okay.
er kommet ud med rigtig meget energi i den her første halvleg. Hvad er det konkret, der lykkedes så godt for jer? Ja, vi har presset dem lidt, og så har vi, synes jeg, vi har været gode i omstillingerne. Vi stod godt på banen. Og hvad skal I fortsætte med i anden halvleg, hvis I skal holde den her? Er det bare samme recept? Ja, stort set, og så ikke falde for langt ned, som vi lige gjorde en 5-10 minutter lige inden vi sluttede. Lars Jakobsen, det virker ikke helt som om, I har fundet recepten derinde, eller hvordan ser du, hvad er det, I mangler? Ja, det synes jeg, du har ret i. Vi kommer selvfølgelig utroligt dårligt fra land, men får jeg dem lidt et mål, ikke? Og det er altid en skidt start på en fodboldkamp. Det er ikke rigtig for måde at skabe det helt store, så det skal vi have forbedret til anden halvleg. FC Midtjylland har været klart bedst i første halvleg, fører fortjent med 1-0 på Peter Andersons flotte føringsmål. Der er nok at arbejde med for de danske mestre fra FC København. Og nej, hvor har vi en interessant anden halvleg i vente her fra MCH Arena. Hvad skal der ske på jeres side de sidste 45 minutter, hvis I stadig skal være foran, når kampen slutter? Nå, vi skal egentlig bare holde planen. Jeg synes, at gutterne skal have ros for en god kontrolleret første halvleg, hvor vi varierer spil godt. Og det er også gameplanen. Det må ikke blive en forsvarskamp, vi skal ud og jage. Hi, Jakobs, what do you need to do differently or better in the second half? Well, show the same mentality and aggressivity as they do. They were very enthusiastic, although in the end you saw that they already produced a lot of energy. But we need to go and to look forward. It's only on that goal that you score goals. So. Thank you so much. Overtalt situation faktisk, hvis de holder farten, og så kommer FC Københavnerne stormende tilbage. Peter Andersson, Morten Rasmussen. Christian Bolaños. Lars Jakobsen godt forbi Igbun. Metukele, og Ivar får en godt ramme på den. Pelkjern. Uheldigt for ham og FC København, at store Banggaard står i vejen. Et rigtig fint angreb. Rigtig godt sat igennem af Lars Jakobsen, og hvilken flugter det er. Og det er fremragende forsvarsspil af Banggaard. Han går ind i den som nærmest sådan ishockey-tackling og får den blokeret ud til. Ja, en forbindelse med et duel i feltet her. Og her ser vi Morten Duncan Rasmussen være i ryggen på FC København-spilleren. Ja, Duncan skal jo dække Velberg, og det ender jo så med, at han kommer i fuld fart og nærmest løber Delaney ned. Og han begår vel egentlig straffespark? Ja, det gør han egentlig. Som udgangspunkt, det må man jo ikke, men du kan se, Duncan han løber direkte ind i ryggen på Delaney. Ikke, at jeg tror, det er bevidst, men hjørnespark fra Pierre Bengtsson. Og den kommer fint og sejler lige over hovedstødet fra Delaney. Situationen igen. Duncan på jagt efter Melberg pløjer Delaney ned på vejen. Ja, altså jeg synes jo, der er straffespark. Man kan jo altid snakke om store og små straffespark, men Gislason. Godt indlæg fra Gislason ved Tokele, som ikke er så høj, men faktisk har et rigtig fint hovedspil. God springteknik. Derfor er det en pæn chance for belgieren. Det er en rigtig fin chance, og de har jo haft et par store hovedstødsjang. Kurie også, og her også fri hætter. Man bør kunne forvente, er en smule mere kvalitet i hovedspil, ellers skal bolden jo ikke ind i luften, så skal man sørge for at få den ind flat i stedet for. Christian Bak. Meget, meget fin bold til Morten Duncan Rasmussen, der går rundt om Melberg og siger, at han bliver holdt. Og der er kontakt. Melberg gør sig meget, meget bred. Han er bred i forvejen. Igbun, den kan godt nå. Nu stormer der holdkammerater med i feltet. Igbun. Ja, det er ikke dumt, det traf mod det lange hjørne, men han er ikke den skarpeste afslutter, Sylvester Igbun. Det er han bare ikke. Nej, det er han ikke. Men han er utrolig hurtig. Han er fysisk et pragteksemplar. Og det, han laver her, det er altså klasse. Men afslutningen, den mangler lige det sidste præcision og det sidste kvalitet. Her er det Duncan, der kommer igennem. Han overløber Mjelberg, kommer forbi. Han glider lidt på foden der. Bliver holdt lidt. Ej, jeg mener ikke, der er straffespark. Han kommer her fra den anden vinkel, ja. Kommer forbi Melberg, men han glider lidt på foden selv. Han er selv med ind og holde fat i Melberg, og jeg mener ikke, der er straffespark. Gislason.
ind med venstre benet der. Gislason! Ja, jeg synes, det trækker op til, at FCK skal udligne i kampen her. God redning af Løssel. Ja, det er en god enmandspræstation af Gislason, og det er fremragende afslutning med. Kommer ud. Appel for straffespark. Nej, der er fløjtet af. Øj, det var et lille fløjt, der definerede det hele. Matchvinderen i billedet her. Panik før lukketid hos FC Midtjylland. Vi rider stormen af og vinder maksimum point efter to spillerunder. Og masser af juble over på heden. To nederlag i streg til gengæld for FC København og debut nederlag til Olaf Melberg. Her ser vi lige sidste aktion. Er der hands? Lad os se her. Metokele. Jeg kan ikke se noget. Og i stedet for ender det sådan her med jubel, og vi skal skynde os at holde en ganske kort pause, men vi er selvfølgelig tilbage med Onside Special her fra MCH Arena. Masser af reaktioner og mål fra runden her. Thomas Christensen, hvilken følelse efterlader den her kamp, der ved lige nu? Jamen, det er en forfærdelig følelse. Vi havde ikke håbet at stå med 0 point efter dagens kamp, så det er selvfølgelig skuffende. Og det bliver så to nederlag nu her i den her sæsonstart. Hvor efterlader det jer nu? På sidste pladsen. Og hvad er det så, I skal arbejde videre med for at komme ud af det her stormvejr? Ja, vi skal 11 pladser længere frem i tabellen, og gerne så hurtigt som muligt. Vi må prøve at glemme de her to kampe, i hvert fald resultatmæssigt, og prøve at tage nogle af de ting med, der var gode, og få arbejdet med de ting, der var dårlige. Og så må vi forberede os på kampen mod Randers i næste weekend, som bliver rigtig vigtigt. Christian Bach, du kunne fejre dit 250 kamps jubilæum i dag. Hvordan var det lige med den her sejr så oven i hatten? Ja, det kunne være bedre. Det var fremragende indsats, og jeg synes over hele linjen, vi holder dem fra chancer og stort set hele kampen, så det var perfekt. Og I kom ud med en masse energi. Hvor havde I lige alt den fra? Vi er i god form. Anden kan jeg ikke sige. Og din egen præstation, du får stor ros af vores kommentatorer i dag. Du løb som en vild derude. Hvordan havde du det? Jamen, jeg havde det rigtig godt. Jeg tænkte, det her det er 250. Nummer 250, så kan vi sgu ikke tabe, og så må det hellere give mig det, jeg kunne. Så jeg gjorde, hvad jeg kunne, men hold kæft, der var mange gode indsatser i dag. Der var rigtig mange gode indsatser, siger Christian Bakker. Men det er velkommen til dig, Glenn Riddersholm. Tak. Hvad er det for en præstation, de her drenge de leverer i dag? Jamen, det er jo en fortsættelse af det gode forløb, vi har været i en længere periode nu. Ja, stort set faktisk hele kalenderen 2013. Og det er jo de her unge mennesker, som har dygtige individuelle færdigheder, der begynder at arbejde som et hold. Og så ser man en helt støbt holdindsats. Og det glæder mig utrolig meget, fordi kan vi spille som et hold og samtidig bringe vores færdigheder i spil, så er vi et svært hold at spille mod. Det talte vi også om i fredags, da I mødte AGF, at der spillede I også meget sådan kollektivt. Men du sagde også til os inden kampen, I skulle alligevel lige steppe lidt op. Hvor er det, I gør det henne i dag? Ja, det synes jeg også, vi gør specielt offensivt i første halvleg i dag. Jeg synes, at vi i længere perioder formår at få trukket tempoet ud af kampen, så vi ligesom får luften igen og kan sætte nye angreb ind. Jeg er meget, meget tilfreds med den første halvleg, vi spiller. Det var meget, meget flot. Starten anden halvleg er egentlig også god. Der er spillet omkring 2-3 minutter. Siger til Priske, tror jeg, at det her det er fint, det går vores vej. Så skal vi også erkende, at de ligger... Men du fornemmer det, at sige til Priske? Nå, men vi har brugt mange kræfter, og man kan sige, at et af de problemer, vi nogle gange har, det er, at vi ikke får lukket kampen, når vi skal. Og så er sandsynligheden for, at de andre får et par store muligheder, jo altid åben. Men der er en tryghed i holdet lige nu, og vi står, selvom det ikke er, man står ikke, man løber godt, men vi er stærke defensivt i øjeblikket og lukker godt fra. Og der er en ro, og det er den ro, vi har savnet tidligere. Den har vi altså fået i hele det her kalenderår. Det smitter af. Kan du også godt udefra se den her ro hos FC Midtjylland? Ja, absolut. Og nu er det et længere stræk, fordi jeg var ved at se, hvis turneringen startede i april måned, så har I altså haft 25 point nu, og det har været 17 mere end FC København eksempelvis. Så det har været et længere stræk nu. Jamen, det jeg også lægger mærke til, specielt her over sommerperioden, jeg ved ikke, om det er noget, jeg trænede i, men en Løssel, en Christian Bach, de har fået nulstillet nogle af de ting. Jeg synes, de har været sådan lidt vildfarende ind imellem, altså sådan lidt løsgående missiler. Det er som om, der kommer meget mere ro på der også. Jeg ved ikke, om det er en del af den tryghed, der er i holdet i øjeblikket, at folk kender deres ansvar, og de behøver ikke gøre mere end det. Altså, det er fint. Jamen, vi har arbejdet rigtig, rigtig meget med holdfølelsen, med at være et team, og ikke mindst få afklaring på kommunikativt. Kommunikation er meget, meget vigtigt, og der er jo noget i fodbold, der hedder frustrationstid. Den frustrationstid, den skal gerne være kort, og der har vi nogle emotionelle typer på vores hold, som indimellem, der er den frustrationstid for lang. Det har den ikke været i en længere periode, og derfor så ser vi også en del af succesen i det. Og så er det klart, at vi arbejder jo benhårdt i hverdagen på at udbedre nogle af de ting. For eksempel noget af det, som er en lille detalje i spillet, det er mange af de lange bolde, der går mod bagkæden, der dukker vi os flere gange, og så ryger bolden ned til Løssel. For et halvt år siden, da vi måske clearet den dårlige modstander, har vundet anden bolden og lagt det tryk på vores mål. Så det er jo noget, det er jo benhårdt arbejde, der foregår hver dag, både på træningsbanen og ikke mindst i lokalet, hvor vi kigger på video.
Men du siger blandt andet, at I arbejder meget med holdfølelsen. Hvordan gør man det? Jamen, det gør man ved at være en dygtig leder og komme ind under huden på sine mennesker, og ikke mindst tør at være ærlig i sin kommunikation. Tør at fortælle, hvor det er, vi svigter hinanden, og hvor det er, at vi ikke tager de løb nogle gange, hvis det er løb, eller hvor vi ikke får nulstillet, som man skal. Og så gør man det ved at bruge en masse forskellige små tricks, som jeg selvfølgelig ikke skal gå og give nogle trænerkollegaer. Nej, det går ikke. Men jeg tænker, et af dem måske er, og så kan du afkræfte eller bekræfte det, men at når det er aller hårdest, og alvoren lyser ud af spillerne, så prøver man også at komme noget, der løfter lidt. Noget, ja, men altså, der er ikke nogen, der er døde her. Altså, det er stadigvæk fodbold. Altså, at man hele tiden er den vægtskål i forhold til spillernes seriøsitet. Det er rigtigt. Altså, det handler jo meget om det her med, at man forstår, hvem man er omgivet af, og at mennesker er forskellige. Og en Duncan, som for eksempel har et nonverbalt sprog, der måske ikke er så positivt, jamen, så kan man tage et klip frem og prøve at lade ham fortælle, hvad han egentlig mener, når han gør det her. Så får spillerne måske en større forståelse af, hvad det er, at vi hver især indeholder. Når man gør det, jamen, så er man tryg ved hinanden, og så kan man præstere. Og det er det, vi gør i øjeblikket. Og det er klart, jeg hæfter mig jo ved, at vi har spillet til 0-2 kampe nu. Og det glæder mig enormt meget. Vi har fået meget kritik, men samtidig er vi også dynamiske og offensive, så det ser ganske fint ud. Men nu skal vi ikke stå her og tro, at træerne vokser ind i himlen. Det er nej, men vi må alligevel kunne bruge den her sæsonstart til noget. Det er 2 sejre. Ja, selvfølgelig gør vi det. Vi har 6 point, og det er jo dejligt. Ikke mere fra Glenn Riddersholm. Vi skal nemlig ned til en anden træner, det er Ejl Jacobs. Ejl Jacobs, how come you failed to get some points here today? Can you start? Yeah, how come you failed to get points here today? Well, because I think that our opponent showed the way in which we should have done it. They started with a lot of eagerness on the game, fully motivated. If, moreover, you give away a goal like we did, you put yourself in problem. Their play was much straighter to the goal. Of course, they play on conversions. We knew that with quick players. And our build-up was too slow in that respect. So when you face these two items, you have problems since the beginning of the game. That's what I told already in the first half. In the second half, we gave the impression we wanted to go for it. There was some more aggressivity. Maybe the play was too unstructured for that. We pushed forward, but after all, we didn't get that many scoring chances. You say that FC Midtjylland showed eagerness. How come you didn't show that that much? Well, that's one thing. You know, as a team supposed to be at in playing in the top, you face these games every week. And every time I tell our players that our opponent play their game of the year, of the season. When I see that some players left the pitch with cramps, they went for it. That's a good thing, of course. We have to stand there every week. We have to face that, but we should be ready for that. We know that on before, and every game we have is a major battle. And if you start in a two-week way like we did today, you put yourself in problems. Thank you, Aaron. You're welcome. Jeg bliver nødt til lige at kaste den her lidt videre til dig, Jesper Thyssen, fordi det her med, at man måske ikke er så sulten, man ikke har så meget vilje og gejst. Hvordan kan man allerede havne i den efter 2 kampe? Ja, det burde man jo heller ikke, specielt når der står FCK på logoet. Så er det et stykke professionelt arbejde, der skal leveres, men det ser også ud som om, Carsten V. han har fået lidt at tænke over. Sådan så det ud på de her billeder, altså undrer sig meget over, hvor er det egentlig, vi står, og hvordan kan det havne på den måde. Altså, han sidder så her og tænker dybe tanker, tror jeg. Ja, det er gode billeder af en sportschef, som virkelig har fået noget at tænke over. Fordi lige pludselig så det her forår, det kommer jo til at stå som sådan et noget, der er gået forud for det her skræmmescenarie, de befinder sig i lige nu. Og så prøver jeg selvfølgelig også at piske en stemning op her. Der er spillet to kampe. Men vi stod også inden kampen og talte om, at det her det var et såret mandskab, inden de gik ind til den her Midtjylland-kamp. Altså, hvad nu? Ja, og man plejer at sige, et såret dyr, det skal man helst ikke spille mod. Men det ser ud som om, at der absolut ikke er taget noget af den ære og stolthed, som man skal kunne genkalde og gense i et såret dyr. Jeg ved ikke, hvordan han vil trylle det frem. Der kommer lidt fra bænken, sandsynligvis Nicolai Jørgensen og Claudio Mia, tilbage fra karantæne, så... Er det nok? Kan de bidrage med nok, de her to spillere, Nicolai Jørgensen? Det tror jeg ikke. Det tror jeg ikke, de kan. Men jeg tror, det handler mere om hele mentaliteten i omklædningsrummet, omkring træningerne, omkring det at skulle spille en kamp, at det er knaldhårdt arbejde. Og det, jamen, jeg tænker, at spillerne de ved godt taktisk, hvad der skal til. Der er ikke nogen, der skal behøve at komme og lære dem at spille fodbold, men der er nogen, der skal vække dem. Kort, ja eller nej, er der krise i FC København? Ja.
Olof Mellberg, det var vel ikke lige den debut, du ønskede at gøre her i dag? Nej, var det ikke. Kan du fortælle lidt om, hvad det var, der ikke lykkedes for jer? Ja, det var ganske mycket, og framfor alt så släppte vi in et mål og skapar kanskje ikke tillräckligt mycket chanser for at gøre flere end dem. Var I for passiv dernede i forsvaret? När då menar du? Ja. När? Ja. Över hela matchen menar du, eller hur menar du? Ja, på hela matchen. På hela matchen passiva? Nej, det tror jag inte. Lite i början av matchen tyckte jag framförallt att i defensiven vi var lite passiva och helt klart på målet. För övrigt så skapade de väl inte så mycket, men det var ingen bra start. Du havde muligheden op for et mål med et hovedstød. Den kunne have gået mål. Synes du selv, du skulle have scoret i din debut dag? Ingen aning. Man forsøger at komme tilbage og gøre det bedste, man kan, men det var ikke hverken min eller vores dag i dag.